svare. Irriterende, den er, den er både ikke har sin egen health bar. Lidt irriterende, jeg skulle ud over vores. Men fint nok. I det mindste, der har vi overstået. Det er en del af level. Sådan. Sidste stop. This place. Kan man da så ikke et eller andet her? Og den her? Nå, der var sgu ikke noget. Insert. Sådan. Fantastic. God. Godt lige over det. Splint er vist lidt bedre her. I think. Or at least I hope so. Oh, gotcha. Hey. Sådan. Skulle lige line det ordentligt op. Ja, det område er ikke dejligt. Slet ikke. Er der overhovedet nogen niveau? Nej. Det håber jeg lidt der. Okay, du er der. Nå. Tænk lige, hvis der var noget til overs. Men så hurtigt er jeg åbenbart ikke til matematik. Go figure. Okay, skal vi snart til at finde de der locals, der snart spawner her. Oh, magma nu. Så må der jo være en eller anden magma eller sådan. Haha, måde at sætte to og to sammen, hva? Nå, så har jeg plads til den her. Ja, den kan man. Fantastic. Åh, shotgun shells. Yup. Lige hvad jeg har brug for. Det bliver simpelthen bedre. Det gør det bare. Glæder mig til at få nogle nye pistoler. De er rigtig seje, det her spil. Så jeg vil faktisk gerne indrømme, at selvom våbnene ikke er så forskellige i deres funktionalitet, i forhold til 4'eren. Åh, det var lidt spild. Det var faktisk meget spild. Og så gemmer vi den der. Det. Okay. Jump down. Flot. Og så lige raise up. Den er klar. Hvis nu. Men jeg synes ikke, at våbnene er så forskellige, eller så anderledes i deres funktionalitet fra 4'eren. Men deres design er rimelig fedt og moderne, så det er sådan noget, jeg kan gå helt fanboy over. Eller hvad man siger. Tag der. Åh, oh, crap, here we go. Shabba, go! Oh, shit, jeg nåede det. Fuck, man, det var et langsomt turn, han lige lavede der, men han fik mig alligevel. Så props til ham, I guess. Okay, kan vi lige få den igen? Så hen og pis. Nu går det galt. Nu synes jeg, det går galt. Altså, det gør jeg. I've got the higher ground, Anakin. Sådan, vi får den her. Shit, man, det var tæt på. Hey, flyt dig. Shiva. Du bliver min død, kvinde. Sheva, jeg sagde det jo. Hvorfor kunne du ikke flytte dig? Det er godt, jeg har en herb, der kan redde os nu. Herb, whatever. Vi er travlt. Nej, jeg tror, jeg skal have lidt mere damage. Fordi jeg fuckers. Plus, jeg kan skyde igennem. Det er nok fint.
Shit. Og animation skip for the win, and a slip for the lost. Eller for the fail, whatever. Fuck og død, man. Shabba, har du ikke... Hvorfor svarer du ikke? Jeg forstår ikke det. Eller var der flere? Ah, Christ. Man burde have vidst det. Shabba, hvorfor laver du ikke noget? For helvede. Shabba! Christ, lige sidste øjeblik. Åh, det var da altid noget, det der. Christ, Shabba. Shabba, go! Hvad fanden laver du, kvinde? Ja, flot. Den undvidede selv jeg den her gang. Og den undvidede jeg så ikke af en anden gang. Fuck! Det her går ikke godt. Hey, hey da. Jeg synes, jeg lige skal tage den med ro. Og med ro mener jeg den her. Jeg kalder min shotgun for ro, åbenbart. Og jeg fik lige to. Fint nok. Shit, hvad for fanden? Hvad fanden laver jeg? Nå. Whatever. Ja, jeg mener, der er et våben derinde. Det er jo da fint nok, kender. Hvad fanden gik den igennem? Are you kidding me right now? Shabba! Kom her. Skal udnyttes. Are you fucking kidding me? Nej, det sker jo så bare af, det her. Oha! Sikke en så bedags, vi... Ja. Du er en idiot! Jeg kan faktisk ikke huske, om... Jo, man kan godt dræbe. Det kan ikke passe, man ikke kan. Fuck. Så langsomt menu! Jeepers! Fantastisk. Okay, jeg skal opgradere den her lidt. Ja, firepower, det kunne jeg sgu godt. Nej, jeg gider ikke mere. Den kan ikke engang opgraderes fedt. Jeg ved, om jeg egentlig skal flytte den. Ja. Hold da kæft. Åh, jeg tager det. Nå. Tror jeg, remover den der. Ja, selvfølgelig. How did I not see that one coming? Fedt. Round 2. Fight. Take 2. Whatever. Vi tager den igen. Christ, det er så fedt, din plante. God. Nå, nu ved jeg i hvert fald, hvor de kommer fra. Hvor jeg skal gå ind for at få deres opmærksomhed. Så det er da altid noget.
Var jeg overhånden nu? Jo, det gør det faktisk. Det gør det faktisk rimelig meget.